Restaurationsgaden her. Og turistinformationskontoret her med oplysning om alt muligt. Nå, 105'eren kører her fra Oxygon op ad Andres i op til Høsøgtager i hvert fald. Så kan jeg tage metroen fra Høsøgtager til badet. Det er godt, man ikke er bilist. Ja, her kan man købe for 36,70. Så er der godt nok ikke nogen kommission på, men de har sådan set fået rigeligt med den kurs der. Det bedste er sådan set at bruge sit kreditkort i en automat. Ja, når man ser nogle med tørklæde, så er det turister. Der er ingen muslimer hernede stort set. Mindretallet, det er jo cigøjnerne hernede. Stor eller lille, det er den samme kø. Jamen, så skulle jeg alligevel have taget metroen. Som man kan se, så er bilparken mere opdateret hernede end i København. Der er vist lange udsigter med den bus, så jeg går op her og tager metroen. Der kommer... Det er et meget langt og larmende optog.